Rush Productions. Du ved det, Medina. Det er så, baby. Tidligt afsted, det er koldt, det er tid til at morgentræne. Jeg har mit hummel, joggingsæt på, det er mega pænt. Vi går til svømning, ballet og selvfølgelig håndbold. Vi må ikke spise McD, tage ryge heroin, det er code of conduct. Men hjemme på skolen, der stopper de mig, de siger, hvad er der galt? Hvad sker der med dig? Hvad er der galt? Du lugter andet end voks i dit hår og dit pastasalat. Jeg mærker de andre elever, de ikke kan lide min duft. Og så er det straks, jeg må bruge min Isa snus fornuft. Jeg siger, jeg har været til morgentræning, og jeg fandt ud af, at jeg glemte mit håndklæde. Det kan da godt være, jeg lugter lidt af sved, men pretty please, lad nu være dræl. Jeg glemte bare mit håndklæde. Jeg sætter mig ned med min MacBook Pro. Det er rutiner, baby. Skolens computer er lort, men min Mac kan jeg altid stole på. Kylling og tun og lidt pasta salat, det er min kop te. Min kalender er fyldt, men don't worry about it, jeg har styr på det. Hvad fanden er det? Elsa Black. Jeg kigger rundt i klassen, der er flere som er kede